Hej med jer. I den her lille video vil jeg igen tage fat i nogle af de spørgsmål, som jeg har mødt fra jer ude på skolerne. Og prøve at svare lidt på det, som vi måske ikke har nået at snakke så meget om i de timer, jeg har haft med jer. Og i dag den her video vil jeg lige tage fat i 3 emner. Det første er det her med, om man i et uddannelsesvalg skal passe alle ens interesser ind i det her uddannelsesvalg. Lad os sige, at ens interesser går i mange forskellige retninger. Skal man så finde en uddannelse, som rummer alle de her forskellige interesser? Det andet, det er det her, jeg nogle gange hører omkring, at det kan være svært at vælge uddannelse, fordi at man føler, at det er et valg for livet. Altså at man virkelig vælger noget, som er noget, man skal lave resten af livet. Og det tredje, jeg vil komme ind på, er lidt mere konkret, hvordan man for eksempel tager en erhvervsuddannelse, når man har fået en studenterhue på. For det kan man nemlig godt. I forhold til det første omkring det her med, om alle ens interesser skal rummes i det samme uddannelsesvalg, så er det jo noget, som kan presse en meget, at man synes, man har mange interesser måske, og de skal alle sammen passe ind i et uddannelsesvalg. Og sådan behøver det ikke at være. Faktisk så tror jeg, at de fleste de udser sig nogle af de interesser, de synes, der er spændende for dem at arbejde videre med fagligt. Altså sådan bruge rigtig mange timer på i løbet af ugen, og så lade de andre interesser hænge til, at noget, man kan lave i fritiden, for eksempel. Det kunne for eksempel være, hvis man nu interesserer sig for både politik og samfund og noget design, eller noget mere kunstnerisk, så kunne man måske enten gå videre med noget af det. Man kan måske gå videre med en samfundsvidenskabelig uddannelse, og så alt det her med det designmæssige og det kunstneriske, det kan man holde som en fritidsinteresse. For det nogle gange kan ske, hvis man skal bruge rigtig meget tid på noget i løbet af en uge, og man skal skrive opgaver om det, man skal lave projekter om det, så kan man måske godt gå hen og blive en lille smule træt af det, og det vil jo være synd at blive træt af sin store passion for eksempelvis kunst eller design, eller hvad det nu kan være, fordi at man skal bruge rigtig meget tid på det i løbet af en skoledag. Så man kan faktisk godt bare udse sig nogle af sine interesser, og så have resten som sådan hygge ved siden af, eller måske er det noget, man senere hen kan tage op igen på en ny uddannelse, eller hvad det kan være. Og det fører mig egentlig til det næste, det her med, om en uddannelse er et valg for livet. Altså er det et livsafgørende valg, I træffer, når I skal vælge uddannelse? Og det er jo et stort valg, sådan er det jo. Det er jo et valg, der sætter jer i en bestemt retning, og kan man sige ud mod et bestemt del af arbejdsmarkedet, og man læser det ene eller det andet. Men det, der så egentlig kommer til at ske, når I så har taget uddannelse, eller allerede under uddannelsen, det er, at man kan dreje mange uddannelser i mange forskellige retninger. Så man kan tage måske 100, der er blevet færdige med den samme uddannelse på papiret, og så vil de ofte lave rigtig mange forskellige ting, fordi de har taget nogle valg undervejs om at skrive opgaver inden for forskellige områder, at komme i praktik forskellige steder, at have studiejobs forskellige steder, som i virkeligheden måske mere end uddannelsen afgør, hvorhen de ender. Og når man så kommer ud og får sit første arbejde, så finder man også ud af, at der er meget, meget få mennesker, der i Danmark har et samme arbejde hele livet. I gennemsnit, så tror jeg, eller så har en på det danske arbejdsmarked, en person på det danske arbejdsmarked, et job i en 3-5 år ad gangen, og så skifter man job. Så hvis man nu skal arbejde til man er et stykke op i 70'erne, og man bliver færdig med sin uddannelse, når man er måske mellem 25 og 30 år, så er der altså rigtig, rigtig mange år, hvor man kan arbejde og skifte jobs, og sågar også gå tilbage i uddannelsessystemet og måske tage en ny uddannelse i en helt anden retning, hvis man har lyst og føler behov for det. Så der er altså mulighed for, at man kan skifte rundt, man kan lave andre ting, og jeg tænker også, at hvis I spørger jeres forældre, så vil der være nogle af dem, som har taget nogle helt andre uddannelser førhen, end dem, de nu ender med at arbejde, eller end det område, de nu arbejder indenfor. Så der er altså et rum for, at man i løbet af livet kan dyrke nogle andre interesser, så man ikke skal lave det samme hele livet. Måske skal man nærmere tænke, at man skal tænke, hvad kunne være sjovt at lave de næste måske 5 år, eller 3-5 år, eller måske skal de næste 10 år, hvis man kan tænke så langt. Men ellers så behøver man i virkeligheden ikke tænke længere ud end det. Så det tredje emne er det her med, hvad nu hvis man har lyst til at tage en erhvervsuddannelse, men man også har lyst til at gøre sin studentereksamen færdig, for den er I jo startet på. Og det er sådan, at kan man sige, flere og flere går jo på gymnasierne, det er jo ret bevist, og der er også flere og flere, som egentlig går på gymnasiet velvidende, at
måske deres foretrukne uddannelse egentlig ligger som en erhvervsuddannelse, de kunne have startet på direkte efter 9. eller 10. klasse. Heldigvis så er det helt fint og helt legitimt at tage en erhvervsuddannelse efter en gymnasial eksamen, efter I har fået jeres uger på og jeres eksamensbevis. Det er faktisk ofte en fordel at have et studenterbevis også, fordi så kan man, så er man ofte rimelig meget skarpere til det boglige, end man var, da man var fra 9. og 10. klasse, og det vil hjælpe en hel del. Ligesom at den vej, der er, når man er på en erhvervsuddannelse, faktisk vil være kortere. Altså det vil faktisk tage kortere tid at uddanne sig på en erhvervsuddannelse, hvis man har en studentereksamen i forvejen. Og så er det jo sådan, at hvis man nu tager en erhvervsuddannelse og har en studentereksamen, jamen så kan man jo, lidt tilbage til det forrige emne, gå ud, arbejde med den erhvervsuddannelse, man nu synes er spændende, i det antal år, man nu synes, man gider det. Og så kan man bygge videre på de to uddannelser, en studentereksamen og en erhvervsuddannelse, og så komme over og lave noget helt andet. Så der er altså rigtig mange gode argumenter for, hvorfor man ikke bare skal afskrive muligheden for at tage en erhvervsuddannelse. Hvis man nu har lyst til det, så er det faktisk noget, som flere og flere gør med deres studenterhue på, og som bliver mere og mere en legitim vej at gå. Og hvis jeg har nogle spørgsmål til det med erhvervsuddannelse, eller for den sags skyld nogle af de to andre emner, så tag endelig fat i mig. Skriv til mig, helst ikke på YouTube, hvor jeg ikke tjekker så ofte, men på Lexio eller på min mail, som også som jeg har oplysningerne på, og som også står hernede under. Ja, det var det, jeg lige kom forbi den her video. Vi ses.